Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Casiot. Her er vi fat i en klassisk bikerstøvle lavet i sort olieret notebook. Den har det klassiske look med de to spænder her, og de er regulerbare, hvis man ønsker lige lidt mere plads eller stramme lidt mere heroppe i skaftet. Lynlås på indersiden, alt indvendigt er skinforserne dejlig åndbare. Den her støvle er lavet på en lidt smallere læs fra Casiot, så den sidder altså flot til og passer perfekt til normal og smællefed. Der er gummisåler nedunder, også under hælen, så den er lækker, blød og fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.